Hvor var det svagt, mand? Seriøst? Prøv at køre ud over det igen! Fyld mig noget for ham der, mand. Fanden laver han? Okay, fint. Nej. Kameramanden er klar! Vi har kun 18 minutter til at filme mere i! Gør den alder! Hvad er det, mand? Scheiß, mand. Nu er det min tur.